Ja, det er Sten. Ja, sådan galt igen. Hej Sten, jeg hedder Frederik. Jeg kommer ned fra Akvariecentret. Jeg er kommet for at sætte din maculatus i vand. Ja, hvor er min pakke? Ja, altså det lyder måske lidt åndssvagt, men det er fordi, de har lavet sådan nogle nye regler nede i EU, som betyder, at det er mig, som skal sætte maculatus i vandet. Men jeg skal love dig for, at han får det godt. Hvem? Ja, altså din fisk, Sten. Men jeg kan da lige vise dig nogle af de super fede ting, som jeg har taget med. Maculatus, altså din fisk, ikke? Han vil elske det her. Så er der sådan en her. Skal det nu være nødvendigt? Ja, det er jo vigtigt, at den har noget at kigge på, ikke? Så er noget, der er grønt. Så kom da ind. Jo, tak. Nej, den er ikke god, den her. Det er slet ikke et miljø for maculatus. Du er nødt til at give den noget at leve for. Sgu da bare en fisk. De dør der hele tiden. Ja, du skal tænke på, at selvom maculatus den fødes i sådan nogle dunkle grotter, så har den brug for oplevelser, ligesom for at bevare sin livsknist. Faktisk så kan de blive op til 24 måneder. Har du tænkt på, hvorfor din ikke bliver ældre? Nej, det er længe siden, jeg har tænkt på det. Måske er det slet ikke en fisk efter dit temperament. Jeg har haft den type i over 30 år. Den er her, ikke? Skal du bare se her. Du er nødt til at skabe sådan et vekselvirkende liv, sådan at den bliver motiveret, ikke? Der skal så lidt til. Maculatus, den har brug for et skub en gang imellem, for ellers så kan den sådan godt gå i stå, og ja, så ved vi jo godt, hvad der sker, ikke? Ja. Har du overvejet at give den en ven? Nej. Så kommer der bare endnu mere skidt i akvariet. Prøv lige at kigge en gang. Kan du se, hvor spændende det er nu, hva'? Og så har vi dig her. Det skal du bare se. Kan du se, hvordan vi har motiveret ham til at søge nye ruter? Ja, du er så glad lige nu, hva'? Ja, du er så glad. Nej, hvad laver du? Jamen, kan du ikke mærke den gode karma? Se, nu har han alle muligheder for at udvikle sig.